Velkommen til TV Vestjylland. Vi sender hver morgen kl. 8, om eftermiddagen kl. 14.30 og tirsdag, onsdag og lørdag kl. 21. Så sender vi også på andre tidspunkter, men alle vores sendetider står her på skærmen, og det står også på vores hjemmeside, som hedder tvvestjylland.dk. Hvis du har lyst til at lave TV hos os, skal du være hjertelig velkommen. Send en mail til tvvestjylland@gmail.com eller en sms til 40 50 30 50. Alle er velkomne til at lave TV hos os. Og I er også meget velkommen, hvis det er, I har en eller anden god idé, vi skal lave TV om. Eller i en forening, organisation, virksomhed, iværksætter, hvad som helst. Vi er interesseret i alt mellem himmel og jord. Bare det er positivt. Nogle friske unge mennesker på NVPro i Svindinge, de har både været forfatter, instruktør og skuespiller og lavet en lille film. Den skal I se nu. Daniel, du går og hygger dig med noget video og noget film. Hvornår den interesse startede? Ja, det startede med, at jeg var sådan cirka 14-15 år gammel, og jeg var en lille knægt, som man kan sige det sådan, hvor jeg tænkte special effekter og lyd og billeder og sådan noget, det kunne være rigtig sjovt at arbejde med. Og så tænkte jeg, jeg må prøve at udnytte det, og så har det stået ved lige siden. Hvad startede du med at filme på? Fordi i dag er det jo nemt med en iPhone. Ja, dengang der var det faktisk, dengang man kan sige, inden vi fik SD-kort, der var det faktisk med bånd. Og der stod jeg og optog nogle jumpstyle-videoer engang, da jeg dansede rigtig meget i før i tiden. Og så var der også sådan med, at jeg prøvede sådan frem og tilbage med almindelige videokameraer. Men det var kun med bånd dengang, og så da jeg startede på efterskole, der var det så mere avanceret, der fik jeg lært nogle helt nye programmer, og så tænkte jeg bare, det her, det er min drøm. Og nye programmer, det var redigeringsprogrammer, ikke? Jo, det var redigeringsprogrammer. Og det var sådan både greenscreen-opgaver og sådan noget dengang. Hvad har du filmet af spændende ting? Jeg har optaget rigtig meget, dengang jeg har været på skoleture, og faktisk også med nogle ture, vi var på sammen med familien, og stod på egen hånd med at optage dem og sådan noget. Og dem har du så redigeret, og så er I siddet der, når der var familien kom sammen og set mesterskabet? Ja, de er i hvert fald meget interesserede i det, og de synes, det er flot af mig, at jeg kan lave sådan noget. At jeg havde jo slet ikke troet om sådan noget, men min morbror, Erling der, han har arbejdet rigtig meget med det før i tiden, hvor han, jeg tror faktisk, jeg har fået inspiration af ham og arbejder rigtig meget med det. Så må han da fryde sig, når han ser, at du render og leger med det, ikke? Jo, det tror jeg gerne på, fordi han er jo meget stolt over, at jeg gider at lave sådan noget, fordi også min mor og resten af min familie, de synes jo, det er rigtig sjovt, at jeg gider at lave det. Især min niece, der er lige snart 17 her. Hun synes, det er utroligt, at jeg kan blive så god, bare på så kort tid. Hvor har du lånt det udstyr, du har brugt til at filme med? Altså, først og fremmest var det jo sådan mit eget kamera i starten. Men efterhånden, så var det efter jeg startede på NVPro i Svindinge, så fik jeg lov til at låne noget udstyr igennem dem. Og så ja, både mikrofoner og lys og kameraer og sådan noget, og så gik jeg rigtig ind i det og tænkte, det her, det skal virkelig prøve at være et succes. Og lige nu er I så i gang, du er instruktør på et spændende projekt. Hvad er det for et projekt? Ja, lige nu er vi i gang med en Olsenbanden, og vi har lavet en førhen i tiden, hvor vi har arbejdet sammen på min gamle skole, der hedder CSU. Og der har vi både været skuespiller og instruktør i rollen der. Og det var faktisk rigtig skægt, og nu er jeg faktisk instruktør. Men jeg er den eneste lige nu, men de andre, de kunne desværre ikke komme, fordi de skulle nogle andre ting. Men ellers er jeg instruktøren og også skuespilleren igen i Olsenbanden her i den her. Hvem har skrevet manuskriptet? Det har en af instruktørerne, der hedder Teddy, og han er faktisk rigtig god til det. Han har lavet rigtig mange eksemplarer af det, og vi griner hver gang, og fordi vi prøver at holde til den gamle stil af Olsenbanden. Det er lige før, det er sjovere at lave sådan et manuskript og optage og alt sådan noget, det, ikke? Jo, det er også meget sjovt, fordi så sidder man der og griner bagefter, og så når nogen læser selv op det. Og så de tænker sådan, åh, det var da en sjov joke, at der kom det, og så man tænker, hold da op, det skal vi da have med i filmen. Hvad skal det ende med? Jamen, jeg tænker i hvert fald over, at jeg måske vil være filminstruktør, eller i hvert fald måske skuespiller, eller
nogle andre ting, men jeg tænker i hvert fald instruktør eller tilrettelægger i hvert fald, er i hvert fald min drøm. Og når nu er I færdige med filmen, hvad er det så egentlig, kommer til at se her på kanalen, eller den kommer den på BBC? Altså den kommer både på YouTube, og så hvis der er mulighed for det, så håber jeg da i hvert fald, at den godt kan komme ind på selve lokalkanalen på TV Vestjylland i hvert fald. Det er der i hvert fald. Det lyder meget godt. Så! Så er der øl! Godt, man Danny! Oh ja! Så! Jeg må jo ikke få i vand. Åh, kom nu! Jeg var på kur. Skål, du gamle! Skål! Ja, det går der tilbage, Egon. Hvad er din plan, Egon? Eller er det på det ikke, Egon? Nej, det er slagteren. De plejer altid... Det gælder med mange kontakter. Nej, nu ved jeg det. Det er pornobutikken nede i byen. Jamen... Hvad så? Hvad er det så? Se nu der, fylder jeg i stedet for at gøre noget fornuftigt. Nå, hej Egon. Du er kommet hjem tilbage. Ja, det kunne man jo have sagt sig selv. Kan du være nede på boligkontoret og blive skrevet op? Jamen Yvonne, Egon er jo lige kommet ud, og så har vi skulle lige ordne det. Ikke mod. Noget, jamen. Det eneste, du skal gøre, det var at gå ned på boligkontoret og blive skrevet op, og det har du ikke engang gjort. Nå, jeg må løbe. Jeg skal ud og lave noget og ud og handle ind. Hvad handlede det om? Ja, det er bare Yvonne. Det er bare fordi, at vi ikke havde penge nok til den her lejlighed, og så... Ja, du kender Yvonne. Ja. Måske ikke hans plan. Nå ja. Hvad så planen? 14 millioner kroner i kontanter. Millioner? Kontanter? Netop. Hold da kæft. Hvem har den slags penge? Det drejer sig om Superbest. Jamen, hvad det med os at gøre? Enkelt. Jeg har hørt fra en advokat, jeg delte selv med. Næste uge kommer der nogle vigtige personer her til Danmark. Det er nogle amerikanske forretningsmænd. Altså, de har tænkt, altså Superbest, direktør Hallandsens handelsmænd, ikke? De vil betale dem 14 millioner kroner for at åbne en ny Superbest derovre. Og min plan er at stjæle pengene. Inden den bliver sat ind i en opbevaringsboks. Pengene befinder sig i pengestængerskabet fra Franz Jäger i Berlin. God gamle Franz! Jamen, er det ikke farligt? Ikke hvis du følger min plan. Alt er timet til rettelagt. Vi skal bruge en rulle sejlgarn, en rulle gaffetape og noget rapsolie. Aktionen starter i morgen kl. 12. Sønd.
Så Benny, nu er vi klar. Super. Jenny, du er også på NV Pro, og der er rigtig mange forskellige fag derude, hvor det er, I kan få lov til at lave alt, hvad I har lyst til. Ja, det er der. Og hvad laver du? Jeg går på videoteam ude på NV Pro og er i gang med at lave min musikvideo, som er inspireret af en amerikansk sang, og er så både instruktør og skuespiller i den musikvideo. Begge dele på én gang? Ja. Det er ligesom Arvingerne, hvor Jesper Nielsen, eller Jesper Christensen, han er instruktør og skuespiller. Ja, det er lidt det samme. Du er ikke familie med ham, vel? Nej, det er jeg ikke. Hvad, musikvideo, det må være meget svært, fordi der er jo million klip i de musikvideoer, jeg har set. Ja, både og. Altså, vi har taget nogle forskellige scener, og har så taget 4 scener i alt. Og dem prøver vi så at kombinere så godt som muligt, så at vi klipper rundt i de forskellige, så det er sådan set de samme ting, vi har, men med forskellige scener. Er det nogle band, I har filmet live? Nej, det er det ikke. Det er sådan set bare synkronisering af blandt andet mig og Sonny, der synger, og så er der noget historie-background ved siden af. Og hvad er det for noget historie? Det handler om et kærestepar, der ligesom er ude på en bar, og det går ikke godt i forholdet og sådan nogle ting, hvor hun begynder at blive forelsket i hinanden. Hvor man så ser lidt om, hvordan det går i forholdet, og dem, der har mødt hinanden på baren, ligesom finder hinanden igen, og så ender med at blive kærester. Står I så og synger, og så skændes og synger og skændes? Ja, både og. Altså, vi har optaget en skænderiscene, som vi tog på 1,5 time i alt, og så har vi blandt andet også nogle green screen scener, hvor vi står og synger. Så der er lidt af det hele. Hvordan har du fået den idé? Jeg fik faktisk inspiration af en af mine veninder, som også er i gang med at lave en musikvideo. Og så tænkte jeg, at det kunne da være meget sjovt, eftersom jeg også selv havde været på filmkursus, og så dermed har set, hvordan man kan gøre med at filme og sådan nogle ting. Så der tænkte jeg, at jeg vil da også selv gerne lige prøve det. Og hvad så, når du er færdig med den video? Hvad er det så en, man kommer til at se på YouTube eller her på kanalen? Den kommer højst sandsynligt til at ligge på min YouTube, og jeg lægger den højst sandsynligt også ud på Facebook, og alt andet tager jeg derfra. Bruce, er du der? Ja, hallo. Ja, jeg vil bare fortælle dig, at jokeren er på fri fod. Jeg så ham ved banken. Nemlig. Robert, jeg håber ikke godt, du ved det. Hvorfor er I besked på kortet? Hvad er på vej? Super, hvad er det, der sker? Og jeg skynder mig så hurtigt, jeg kan, Batman. Arbejde kælder, Robin. Hvad er det for en idiot, han er sammen med derinde? Lad os prøve at komme ind, men hvordan går vi ind, uden at blive opdaget? Nu er du sgu da for dumt, Batman. Du ved sgu da godt, hvordan man kommer herind. Jamen, hvordan? Hernede. Okay. Jeg råber hele verden, og ingen der kan stoppe mig. Joker, stop! Hallo, Spasser. Vi skulle da godt om selve. Robin, drop det pis der. Du tager ham. Jeg tager jokeren. Jeg skal nok, Batman. Okay. Læg pistolen. Stille og roligt. Nej! Robin, afsted! Jamen! Skynd dig!
stop for helvede, stop! Kan vi ikke bare snakke om det? Hvad fanden snakker du? Jeg kender dig jo ikke engang. Ej, for helvede. Hvor fanden er den? Jeg må tilbage til banen. Sonny, hvorfor bliver du uvenner med alle mennesker? Hvorfor jeg bliver uvenner med alle mennesker? Det er du er blevet uvenner med din kæreste? Det er... Har vi lige hørt? Nej, det er så ikke... det er mig, der er fyren, hun bliver forelsket i på den her bar. Så det er så ikke mig, der bliver uvenner med en. Tværtimod. Nå, så er det en af dine kammerater, hun bliver uvenner med. Hvad er det der spændende projekt, I er i gang i? Ja, det er... altså, jeg synes, det er meget spændende også, fordi at nu går jeg ikke selv på den skole, de går på. Jo. Så det der med at lige få den der break og lave noget, man interesserer sig for på den måde, det er... ja, klasse. Hvad laver du så, når du ikke går på en VBRO? Ja, så går jeg på KPS, som også er en produktionsskole. Hvor at, der render jeg så, hvad hedder det, og dyrker en masse sport, og træner op til at skabe militæret. Og så får du lov til at komme derud og være gæstesolist og synge og skændes og kysse og hvad? Ja, det kan man roligt sige. Ja. Det. Men du laver andet end lige at med i den der musikvideo, som lyder meget spændende. Du er også med i Daniels projekt? Ja, han er faktisk i gang med to projekter. Både en James Bond-film og Olsenbanden-film. Lige nu der er det så Olsenbanden-film, vi optager på, hvor at, jeg spiller en gangster, som jo så prøver at tage de der penge tilbage fra Egon og Benny og Kjell, ikke? Og i James Bond-filmen, der skal jeg så spille skurkens højre hånd. Det er spændende. Meget. Det, ja, altså, når man bare har interesseret sig for skuespil på den måde, og godt altid har kunne lide at klippe ting sammen, og sidde og lege med videoer på den måde, så er det bare fedt lige pludselig at komme til at kunne gøre det med lidt mere professionelt udstyr end sin egen lille bærbar. Vil det sige, at du også sidder og redigerer tingene? Ja, blandt andet den musikvideo, hvor at, jeg er med i. Som Jenny laver, der har jeg siddet og redigeret nogle af klippene. Hvor lang tid tager det at lave sådan en musikvideo fra, I starter med ideen og snakker sammen om, hvordan skal vi gøre, hvor skal vi lave det, og til den er færdig? Jamen altså, selve storyboardet, hvor vi sidder og ja, tegner historien, det tager cirka en dag. Og så skal vi så ud og finde locations bagefter. Det tager også cirka en dag at få det styr på. Vi skal ringe rundt og have tilladelser for folk til at optage og så videre. Ikke? Og så det er to dage, og så kører vi optagelser. Det er som regel en til tre dage. Og derefter så kommer alle redigeringsarbejdet jo så. Så det kan nemt tage op til to-tre uger på en lille musikvideo. Og jeg skal lige sige, at vi har fået lov til at optage det her på Holbæk Bibliotek, fordi det her kan alt lade sig gøre på bibliotekerne. Så sidder du og redigerer alt det der. Det må jo være fantastisk svært, fordi hvis alle andre, der er med i den, også skal sidde og bestemme, så det er noget med at køre. Ej, vi skal lige se det andet billede. Ej, prøv igen. Og et tredje. Og nej, lad os bare se det igen, ikke? Jo, det kan godt blive lidt svært, det der, når man egentlig bare klipper, og instruktøren tænker, ej, det der klip, det går ikke. Vi skal have det andet ind, og så skal du til at lave om i det, og også fordi, at det jo er synkroniseret, så vi skal have et andet lydspor ind over, og så skal vi helst have passe sammen med mundbevægelser, og det kan godt blive rigtig problematisk. Til gengæld, som du siger, er I privilegeret ved at have noget professionelt udstyr. Kan alle komme ud til NV Pro og så spørge, om de må have lov til at lege lidt? Altså, jeg spurgte fra den ene dag til den anden, om jeg kunne komme ud og være med og få et lille praktikophold derude, ikke? Og altså, der var overhovedet ingen problemer der. Så de er glade, de er åbne, de, ja. De tager imod med, ja, med åbne arme. Præcis, og ja, så bliver du bare, når de kommer ud, du bliver instrueret i det hele, og du får, de fortæller og informerer godt, så. Du hører da ikke stadig nogen hjemme. Hvem er det, der har haft gang i det? We'll be right back.
Sonny, er du der? Er du der? Hey, er du der? Var du med på den kongerække der? Harald Blåt, han er begravet over ved Jelling. Ja, det er fuldstændig korrekt. Men nu skal I høre her, jeg har noget spændende med til jer i dag. Vi blander matematik og historie sammen. Ja, i matematik i dag er vi nået til kvadratrødder. Kvadratrødder, det er en af de vigtigste grundpiller i matematik. Der er meddelelse om bankrøveri i Assenscenteret. Kør med det samme. Bankrøveren er mørkt beklædt og bevæbnet. Vi har brug for agent Noller på stedet. Speciel agent Noller. Jeg tror, det er en opgave for dig, det her. Vi vinder. Der var en Noller efter ham. Daniel, det er jo et team, det her, og vi starter med at sige, at der er nogle af de kreative unge mennesker, der ikke har tid til at være her i dag. Hvem er det, vi mangler? Ja, vi mangler faktisk to af instruktørerne. En, der hedder Lasse, og så ham der Teddy Christensen, som der er instrueret, eller skrevet manuskriftet på Olsenbanden. De kunne desværre ikke være her i dag, på grund af, at der har været nogle tekniske problemer med både tog og bus og det hele i hvert fald. Men det er jo det, man hører også med de store produktionsselskaber. Der filmer man fra 8 eller 6 om morgenen til kl. 12, fordi der kan alle eller nogen kan. Og så laver man det sådan i bider. Så det er det samme, I gør her? Ja, det kan man faktisk godt sige. Vi aftaler sådan, vi har sådan en Facebook-gruppe inde på Facebook, hvor at, vi skriver med hinanden, og så er der nogen, der er blevet lidt irriteret over det, og så har de tænkt sig, at nu gider jeg ikke mere, fordi at jeg vil ikke være skuespiller eller noget som helst. Og det er vi rigtig kede af, for vi vil jo rigtig gerne have så mange mennesker med som muligt, og vi vil jo rigtig gerne have det bedste ud af det, men det er bare surt, at de tænker på det sure æble, i stedet for at tænke på det positive og spole minderne tilbage efter noget tid eller sådan noget. Så I kan godt bruge nogle flere, I er åbne for nye, hvis der er nogen, der er kreativ? Ja, det vil vi meget gerne, hvis der er nogen, der har lyst til at der sidder derhjemme og tænker sådan, jeg vil rigtig gerne prøve at være amatørskuespiller eller et eller andet, og så må de gerne kontakte os, hvis de har lyst til det. For vi er åbne for alle mennesker. Vi er trods alt en aldersgruppe fra 17 til faktisk 30 år, hvis man kunne sige det på den måde. Og I primadonna alle sammen? Nej, ikke alle sammen. Der er nogen, der gerne vil være i rampelyset, men der må vi altså lige træde lidt til, især også der er instruktører, og så sige hov. Der er altså også andre, der gerne vil lige prøve at være med i rollen, og så prøve at komme ind i rampelyset. Så det er derfor, I har sådan et boldbat med, så hvis det er, at de rager op, så får de lige en i nakken? Ja, det kan man godt sige, fordi man skal sgu være lidt hård, fordi nogle af dem, de tænker jo bare, jamen han er jo så sød, og så lige pludselig, åh, nu har han kraften med hår på os, og skiller os ud over ingenting, og jeg er selv oplevet på et tidspunkt, hvor jeg skulle lave en Batman-film her for et år siden, hvor der er en af skuespillerne, der ikke dukkede op. Så blev jeg så sur i skralden, at jeg var tæt på at sige, jamen vi lukker hele processen, og så laver vi ikke mere film. Og så psykisk gik jeg ned, men jeg klarede det op igen, og så er jeg i gang med de to projekter der, både James Bond og Olsenbanden. Tillykke med det. Jo, tak.
Goddag. Jeg vil gerne have mig et værelse. Ja, vi skal se om det er her et. Hvad er deres navn? Mit navn er Borgen. James Borgen. Ja, for enden af gangen. Ned til højre. Værelse nummer 11, Skål! Når der nu ikke er noget at lave... Pus dem! Ellers... Den anden kunne sgu også. Ja, det ser godt ud. Frakke. Yeah.